Fuck, mand. Klokken den er 8:30 om morgenen. Jeg har lige redigeret video færdig. Den er sat til upload. Drengene er taget i skole. Jeg er smuttet afsted til København. Jeg har skrevet til min lærer, at jeg ikke lige kan komme til de timer, der er i dag, på grund af, at jeg skal til noget i København. Men jeg har afleveret min matematikopgave til i dag, og jeg har afleveret mit... sådan et form for projekt, vi skulle have klar til i dag i design. Og det var egentlig bare, vi har fri klokken 12 i dag, så det er to moduler, jeg misser, men heldigvis har jeg fået afleveret alt det, jeg skulle, og alt det, vi skal nå i dag. Så det er meget godt. Jeg skal med toget. Klokken 10:17, tror jeg, det var. Til Aarhus, og så fra Aarhus til København. Så det bliver også en god tur, en rigtig god lang tur. Og især fordi der er sporarbejde, det vil sige, at lyntoget, det holder nogle pauser en gang imellem. Så fucking røv. Men det bliver en god weekend, det gør det. Og I skal bare følge med, fordi det kommer I til at se mere af i dag. Følg med og se, hvad der sker. Har I så fået funds og det der nogen? De der fund musemotter der? Nej. Har I ikke fået en gratis musemotter og så de der funds? Hej. Er du med igen i år? Undskyld. Hej. Så er jeg ankommet til NLP, og jeg har sagt hej til stort set de fleste, der er her lige nu. Og det er super fedt. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Det sker ikke så meget. Det er meget mørkt her. Så. Ja, der kom nu, kom dig, mig. Fuck, det er sygt. Dan, kom nu lige. Dan, kom nu. Kom nu. Kom nu, skal vi vlogge nu? Kom nu. Eller skal vi spille nu? Skal vi vlogge nu? Nej, okay. Fuck, det er fedt, der er så mange maskiner. Skal vi gå om på? Kom. Kom nu. Eller vi skal om på. Jeg vil om på. De gider ikke om på. Du er så grim. Prøv lige at se, hvad der ligger der. Det er den bedste af den bedste. Prøv at tryk på den, Dan. Tryk på den. Oh, fuck, det er skarpt, mand. Hold dem kæft. Fy for... Det brænder. Hvad laver du? Hej. Slap dig af for helvede. Brixen. Han rammer ikke. Han rammer ikke noget. I kan ikke se skærmen, han rammer der overhovedet ikke. Han rammer perfekt på alt. Det gør han ikke. Jo, han gør. Hvem ligger på første? Du skal ikke til at lyve. Brixen, jeg kan se det. Jeg har passet på, at jeg kommer til at gå dernede. Nej, hallo, Brixen, det er lige værd. Ja, det er nice, man. Det er fint nok, jeg har hele dagen. Er det roligt? Hvor langt kan du komme? Det der Oscar, det er smukt. Så kan du stå. Det er nice. Det er nice gap du har der. Skal lige mit gap. Jeg kan ikke se mit gap. Tak, skal vi have. Hey! Han drukner. Nå. Gør lige sådan noget. Okay, vi er over og har smidt nogle ting og lige fundet nogle bold. Vi skal spille bold. Ja, vi har fundet nogle bold. Og Armin Frosty og Duty Car og sådan noget er kommet. Og så venter vi bare på. Det er ikke godt. Men vi skal spille noget bold nu. Og det... Jeg er pissegod til fodbold. Hvad laver I? Jeg glæder mig. Jeg vil så gerne være med det. Så er det ved at blive sent. Jeg skal til at overføre klippene og så til at have... Vi skal til at have redigeret vloggen og overføre klippene og så. Du skal passe på, for jeg skal klippe. Men det er det sidste for vloggen i dag. Jeg skal til at redigere, upload og overføre alle klippene. Og vi kan lige slutte af med sådan noget nice noget her. Prøv at se her. Okay, kan jeg sætte mig noget? Han kan ikke.